Hej, jeg vil lige dele den her smukke aften. Mest alt vil jeg også sige, at der er så mange nu, der har brug for fokus, der savner fokus. Måske kender du det. Jeg kan i hvert fald også godt mærke, at det er ekstra udfordrende med alt det, der sker i verden. Og alt vores, der er mange steder, der kan trække i os på en gang. Og hvis du mærker det samme, vil jeg dele, at jeg har kurser til både dig, der går igennem stor forandring. Det er et kursus, der kun er 4 uger og handler om at stå stærkt, når din verden ryster. Og der har jeg flere andre eksperter, som har meget mere erfaring end mig, med ind i det kursus, hvor jeg formidler, men også deler viden, som er fra nogen, der har meget mere erfaring end mig med livet. Så det synes jeg er super spændende, og det kunne garanteret gavne dig, hvis du står i en proces, hvor du synes, din verden ryster og ikke rigtig ved, hvad det næste er. Og det andet der er aktuelt kursus, det er det med at træde ind i dit geni, hvor vi arbejder med mentale fakulteter. Hvis du har godt kunne tænke dig mere fokus, mere kontakt med din intuition og alle de mentale fakulteter, vi tit heller ikke er så bevidste om. Vi arbejder med over 7 uger med 7 forskellige fakulteter, så det bliver inklusiv at styrke din kreativitet og din vilje. Og ja, meget mere, din hukommelse osv., men på nye måder, ikke på de traditionelle måder. Det er noget af det forebyggende arbejde, jeg gør, for det er selvfølgelig også super vigtigt for vores helbred og vores livskvalitet. Og i sidste ende, så alt det, jeg har tilbyder, er med fokus på at komme indfra og løse, hvad der er udfordringer i det ydre, ved at gå dybere med det indre. Sådan så vi gør, for der er noget, vi ikke kan ændre, og det er typisk alt det, vi ser ude ved os, hvordan end vi gerne vil ændre det, men det vi kan ændre, er jo at sige, okay, hvor kan jeg vokse, hvor kan jeg gro, hvad kan jeg lære, hvor kan jeg finde mere ro, uanset hvad der sker og hvad der stormer. Så det er en af de processer, og det er igennem nogle af de her kurser, som giver så god mening for mig. Og ræk ud, hvis du vil lære mere. Gå ind på lifelessmedicine.com siden, eller hvordan du nu synes det er lettest at få kontakt.